Hej, velkommen til gennemgang af det tekniske stof til køreprøven. I det næste kvarters tid vil jeg gennemgå blandt andet bremser, lygter, dæk og styretøj. Til prøven får du typisk 3 spørgsmål. Kan du ikke besvare spørgsmålene, er du i princippet dumpet. Held og lykke med din køreprøve. Når du skal åbne motorrummet, så starter du med at hive i håndtaget, der sidder hernede i venstre hjørne. Herefter tager du fat her inde under motorklappen og udløser det håndtag, som sidder her. Bremsevæsken skal være påfyldt til mellem minimum og maksimum. Kølervæsken skal ligeledes være påfyldt til mellem minimum og maksimum. For at kontrollere olien, så starter vi med at trække oliepinden op. Den skal tørres af, og så skal pinden ned igen. Og når den kommer op, så skal olien være inde på det skraverede felt, som vi kan se her ved hakket. Hvis der skal olie på, så foregår det her i tankdæksel. Beholderen til sprinklervæske er her til højre for køleren. Der skal være nok sprinklervæske på til en tur. På denne bil kan sprinklervæskestanden kontrolleres inde i instrumenterne. Der vil være en gul kontrollampe, der lyser med samme symbol, som du ser her på den blå hætte. Hvis den ikke lyser, er der nok sprinklervæske. På dækket skal vi først og fremmest kontrollere, at vi har nok dækmønster på. Minimumskravet er 1,6 mm. Inde i mønsterdybden, der kan vi se, der er nogle små forhøjninger. Og den lille forhøjning er 1,6 mm høj. Det vil sige, når dækket er slidt ned til den forhøjning, så skal vi senest skifte dækket. Forhøjningen hedder en slidindikator. Desuden skal vi have 4 ens dæktyper på bilen. Det står typisk på siden af dækket. I det her tilfælde er det radialdæk, det vil sige, så skal der også stå radialdæk på de øvrige 3 dæk. Så altså 4 ens dæktyper, så der må ikke være sommerdæk foran og vinterdæk bagpå. Dæk og fælg skal selvfølgelig være hele og ubeskadiget. Hvis det er vinterdæk, så vil der i mange tilfælde sidde en retningspil på siden af dækket, og så skal dækket selvfølgelig køre i pilens retning. En bil skal være forsynet med en støddæmper ved hver hjul for at bibeholde vejkontakten. Støddæmperen sidder inde under dækkene, så de ikke er til at se umiddelbart, men man kan kontrollere den ved at trykke ned på hver hjørne af bilen. For at undgå at lave buler i bilen, så starter du med at åbne motorrummet, og derefter så trykker du med begge hænder på disse 2 skruer,
og lægger vægten i. Hvis bilen falder til ro med det samme, så er støddæmperen i orden. Bagerst kontrollerer du støddæmperen ved først at åbne bagklappen. Og derefter placerer du dine hænder i den ene side af bjælken herinde og trykker ned, og derefter i den anden side. Hvis bilen falder til ro med det samme, er støddæmperen i orden. Når vi skal undersøge bilens styretøj, skal vi først sørge for, at motoren er startet og hjulene står i livsstilling. Herefter stiller vi os udenfor, tager fat i rattet og drejer fra side til side og skal konstatere, at hjulene følger med det samme. Hvis de ikke gør det, er der retslør. Og retslør vil sige, at man kan dreje på rattet, uden hjulene følger med. Hjulet i modsatte side skal selvfølgelig også følge med. Når vi skal kontrollere bilens lygter, er det på denne model nødvendigt først at tænde tændingen. Vi trykker på startknappen, og dermed er der lys i instrumenter og kontrollamper. Her til venstre for rattet sidder lyskontakten. Når lyset står på 0, er lyset slukket. Normalt skal lyskontakten altid stå på auto. Det vil sige, så har den fuldautomatisk kørelys og kan blandt andet tænde nær- og fjernlys efter behov, for eksempel når det er mørkt. Hvis vi drejer hen på det første grønne symbol, så har vi positionslys. Næste hak, det er vores nærlys, hvor vi også kan bruge fjernlys. Desuden sidder der kontakt til to baglygter og to forlygter. Og yderligere har vi en regulering af nærlysets hældning. Her til venstre for rattet sidder kontakten til blinklys, til højre og til venstre. Desuden kan man tænde fjernlyset ved at skubbe knappen frem, så vil lampen lyse blåt. Trækker tilbage igen, så er vi tilbage på nærlys. Trækker man bare ind mod sig selv en enkelt gang, så blinker man med forlygterne. Foran på bilen skal der være positionslys, som skal kunne ses på en afstand af minimum 300 meter. Der skal være nærlys på, som skal kunne oplyse vejen mindst 30 meter frem. Det skal være asymmetrisk skråt ud mod højre, og det skal have et fald på mindst 1%. Nærlyset skal have en hældning på minimum 1%. Det undersøges ved, at man stiller sig foran lygten, sætter en finger, hvor lyset rammer, og går 1 meter ud foran bilen, og så skal lyset være faldet mindst 1 cm. Der skal være fjernlys på, som skal kunne oplyse vejen minimum 100 meter frem. Desuden så har bilen kørelys. Det er ekstra udstyr, men de fleste biler i dag har udstyret. Nye bilers kørelys er sådan indrettet, at der kun er lys foran, det vil sige at baglygterne er slukket. Det betyder, at skal du ud og køre i lygtetændingstiden, som er fra solnedgang til solopgang, plus i regn og usigtbart vejr, så er det nødvendigt at tænde nærlyset. Denne her bil vil gøre det selv, men det er ikke alle biler, hvor det er tilfældet. Desuden har bilen tågeforlygter foran, som også er ekstra udstyr. Baglygterne skal være røde og skulle ligeledes kunne ses på en afstand af 300 meter, ligesom positionslyset. Når man tester bremselyset, er man nødt til at være 2. Så du skal for eksempel sende den prøvesagkyndige ind og træde på bremsen, og så kan du gå ud og kigge, om alle 3 bremselys de virker.
Bremselyset skal være væsentligt kraftigere end baglygterne, cirka 4 gange så kraftigt, og som sagt skal være 3 stykker. Nummerpladebelysningen skal belyse nummerpladen, som kan læses minimum 20 meter væk. Refleksen, som sidder her, skal være rød og må ikke være trekantet, da det betyder påhængskøretøj. Vi har desuden en meget kraftig togbaglygte, som er ekstra udstyr. Bilen har også 2 bakgearslygter, som også er ekstra udstyr. De skal dog være hvide. Når vi skal teste vores blinklys, så starter vi med at tænde vores havariblink. Herefter går vi udenfor og kontrollerer, at samtlige blinklys de blinker. Blinklysene skal blinke 60-120 gange i minuttet. Der skal være 6 blinklys på bilen, og de skal være så kraftige, så de kan ses i dagslys. Under bunden af bilen der sidder udstødningen. Udstødningen skal sidde fast i dens gummistropper, man kan skubbe lidt forsigtigt til den med foden, og desuden så må den ikke udvikle unødig røg og støj, det vil sige, det må ikke larme, og den røg, der kommer ud, skal være klar, det må ikke være sort eller blå. Vinduesviskerens funktioner er som følger. Skubber man viskeren et hak ned, så kører vinduesviskeren en gang. Skubber man den et hak op, så kører den på interval eller auto, om man vil. Det vil sige, at viskeren kører efter behov, når det regner. Den styrer selv, hvor ofte den kører. Et hak til, så kører den på fast lav hastighed, og sidste hak, der kører den på høj hastighed. Trækker man den ind til sig selv, så sprøjter sprinkleren vand på ruden og tørrer selv ruden ren igen. Almindeligvis vil det være nok, at den bare står på auto eller interval. Af andre vigtige knapper herinde i bilen har vi først og fremmest vores knap til havariblink, som er knappen med den røde trekant. Nede under mediecentret, der har vi knappen til varmeapparatet. Og en af de vigtige er for eksempel den, der sidder her, som er til at afdukke forruden, og nedenunder til afdukning af bagruden. Almindeligvis så skal klimaanlægget bare stå på auto. Bilens horn skal have en konstant og klar tone, og må selvfølgelig ikke spille melodier. På bremsepedalen skal vi først og fremmest sikre os, at vi har en ru gummibelægning, som ikke glider på pedalen. Skubber man til siden, så skal den blive siddende fast. Det må ikke sidde og rasle mellem speeder og kobling. Når vi træder den ned, må den ikke kunne gå helt i bund, ligesom koblingen kan. Og når vi skal teste vakuumforstærkeren, så pumper vi 5 gange på bremsen. Derved kan vi mærke, at bremsen er blevet mere hård, og der er ikke vakuum i beholderen længere. Vi træder nu koblingen i bund og starter motoren. Og hvis koblingen synker, så virker vakuumforstærkeren. Og det gør det. Her bag gearstangen, der har vi knappen til parkeringsbremse. Når man trækker den op, så bliver parkeringsbremsen aktiveret. Og når man skal køre, så skal man bare sætte i gang på denne bil ved håndbremsen selv lægge sig ned. Der sidder en ekstra knap her, hvor der står autohold. Hvis den er aktiveret, så vil bilen ikke kunne rulle baglæns, hvis den holder på en bakke.
Husk på, inden du forlader bilen, når du er færdig med køreprøven, er det vigtigt, at din parkeringsbremse er trukket, og lampen med det røde parkeringssymbol er tændt. Ellers kan bilen begynde at rulle.